Panikknappen præsenterer nu. Må jeg tale med botnakken? Okay, Palle, lad mig høre, hvad det er. Okay. Hvad handler det om? Jeg har, altså, den her vending, en botnak, vil du ikke umiddelbart sige, at der er en botnak i et hvert firma? Der er en botnak i enhver familie, for den sags skyld. Ja, så jeg kom til at tænke på, hvad vil der ske, hvis man ringede til et firma og sagde, må jeg tale med botnakken? Vil man blive stillet om, eller vil man få at vide af den søde person, som tager telefonen, at sådan en har vi ikke her. Her har vi kun gode mennesker. Vi skal ikke til at ringe til folk og spørge, om vi må snakke med botnakken. Jo. Det kommer aldrig til at gå, det. Det går ikke godt. Jeg synes, lige pludselig så synes jeg umiddelbart ikke, at det lyder som en god idé. Goddag. Ja, goddag, det er Fabricius Valsø. Hej. Hej. Hej travlt. Nej. Er julefreden ved at sænke sig? Ja, ikke helt endnu. Det tror jeg lige, der skal gå nogle flere dage. Okay. Jeg skulle tale med botnakken. Med hvem skulle du snakke med? Jeg skulle tale med botnakken. Undskyld, hvad? Botnakken plejer jeg bare at kalde ham. Botnakken? Ja. Altså, du ringede til... Ja. Ja. Og hvad sagde du hed? Jeg hedder Fabricius Valsø. Valsø. Og du snakker med botnakken. Altså, lige et øjeblik. Nu kommer der en til mere. Altså... Ja, okay, lige et øjeblik. Ja. Det er Solvej fra receptionen. Ja, goddag, det er Fabricius. Ja, goddag. Jeg ved ikke, hvem det var, jeg talte med før. Nej, hvem skulle du tale med? Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Jeg plejer bare at kalde ham botnakken. Ja, dem har vi mange af herude. Okay. I hvilken og de advokater alle sammen. Hvordan ser han ud? Han er høj og har mørkt hår. Høj og mørkt hår. Advokat. Ja, hvad inden for hvilket område er det? Så kan vi sådan indkredse det lidt. Hvad drejer det sig om? Jamen, det ved jeg faktisk ikke. Lidt af hvert. Det er lidt af hvert? Ej, det er altså svært. Oh. Det er altså rigtig, rigtig svært. Hvad har du tidligere haft talt med ham om? Taler vi virksomhedsoverdragelse? Taler vi noget arbejdsansættelsesret, noget bank og finansiering? Eller? Jamen, jeg var til en kongres, hvor jeg snakkede med ham. Ja. Nej. Jeg ved desværre ikke lige, hvem det er. Nej, okay. Det er der ikke noget at gøre ved. Jeg må finde ud af det, og så ringe igen. Det lyder godt. Det er godt. Tak, hej. Men vi fik hende rent faktisk til at indrømme, at dem havde de mange af. Dem har vi mange af. Men hun ville ikke bekræfte, om de var advokater alle sammen. Okay, så er det din tur. Ja. Jeg har fundet et autoværksted til dig. I Himmerland. Ja. Et eller andet sted. Hvad hedder du? Hurtigt. Claus Kjeldsen. Claus K. Kjeldsen. Det er Lauto. Ja, dags, det er Claus Kjeldsen. Goddag. Goddag. Hvad så, holder I skruen i vandet? Har I nok at se til? Det har vi, ja. Okay. Ved du hvad, jeg skal lige snakke med botnakken, så kan du ikke bare lige stille mig igennem til ham? Jeg prøver lige. Tak. Torben. Ja, goddag. Jeg hedder Dukka. Goddag. Goddag. Torben, nu skal du høre. Jeg sidder her og er sammen med en god ven, der hedder Palle Bo, og er ved at lave et radioprogram, der hedder Panikknappen. Ja. Og en af de ting, vi gør som et eksperiment, det er sådan en lille udfordring, vi giver hinanden. Det er, at vi ringer til virksomheder og beder om at komme til at snakke med botnakken, og så ser vi, om vi bliver stillet igennem. Det lykkedes jo så. Og den kom med det samme, Torben. Der var ikke nogen betænkningstid. Nej, det er hvis jeg må snakke med botnakken, ja, lige et øjeblik. Ja, det forstår man jo ikke, vel? Er du ikke gode venner med dine folk, Torben? Det værste af hende, der tog telefonen, det er rent faktisk min samlever. Panikknappen sparker weekenden i gang. Panikknappen hver fredag.